I morges der vågnede jeg 5:45, og så står jeg op, og så tog jeg lige en time på kontoret, inden børnene vågnede. Så. Kalenderen siger slut oktober. Det betyder, at forberedelserne er i fuld gang hos ægteparret Claus og Line på Topkær Julestue. Men det er ikke altid tingene lige går, som de skal. I år der er bare store udfordringer med at få leveret varer til rette tid. Rigtig mange varer er i restorder, og der bliver også lavet mange fejl i år, synes jeg. Og så de andre, dem, de bakagedåserne, de ringede jo og sagde, at det var dem, der havde lavet fejl. Hun havde kigget over 1000 videoer igennem for at se, tænker jeg, for at se, om det var dem, der havde lavet fejl. Jeg tænkte, er det pengene værd, at en ansat sidder og brugt tid på at se 1000 film igennem? Jeg er uddannet finansøkonom, og jeg synes, jeg kom til et punkt, hvor at, det der med at cykle hjemmefra hver morgen kl. 7, ind på et kontor, sidde hele dagen, kom hjem kl. 5, eller, og nogle gange kl. 8, eller 9, eller 10 om aftenen. Det blev sådan lidt, man føler, man gik glip af noget i forhold til familien. Og det er også en af grundene til, at vi tog springet her og købte stedet her. Indenfor sørger Line for, at julestuen står klar til åbningsdagen den 17. november. Du skal gemme nogle af de her kasser hernede til at pakke i. Julevarer. Jeg må ikke være det. Jo. Perfekt. Ah, det er super. Selv tak. Hej hej. Men heller ikke i dag er leveringen helt, som den skal være. Der var noget med nogle julekugler, jeg skal afslutte, men så mangler jeg faktisk nogle, som jeg egentlig ikke synes er her. Små reolhylder, fordi det er noget nyt, jeg vil stille op med. Der er sådan et område med nogle landskabsnisser, og hvor de er sådan små, ligesom de der nissedøre, hvor der er små ting, hvor jeg vil gerne have det sorteret. Men det hele kan betale sig i sidste ende. Jul giver gode følelser i kroppen og god stemning. Og folk er glade, når de kommer herud, og det smitter, og det er bare fedt. Det er fedt at være en del af.